Hej alle sammen og velkommen til min grotte. I dag der skal vi have et lille review af et tastatur, jeg har kørt med en lille uges tid. Et tastatur, jeg har været rigtig glad for. Sådan da. Men lad os prøve at se på det. Det er i hvert fald et ROCAT RIOS MK, beregnet til gamer. Så nu må vi se. Lad os få kameraet ned på tastaturet og så gå det lidt igennem. Her har vi så, det er et ROCAT RIOS MK-tastatur med sorte tæreknapper. Indeholder en AMR-CPU og 2 MB flashhukommelse. Flashhukommelsen gør, at du ikke får forsinkelser, når du sidder og trykker på dine taster, og du slipper for ghosting i de forskellige spil, hvor du har mange tastetryk. Alle knapperne på tastaturet er faktisk programmerbare, så når du sidder og spiller, så har du mulighed for at programmere dine makroer, for det første hårde i alle makroknapperne. Men du kan også lave alle dine andre knapper om til små makroer, hvilket er pissmart, helt sikkert. Så du har et hav af kombinationsmuligheder på tasterne her, når du sidder og spiller. Den indeholder også tre tommelfingerknapper hernede i bunden, som selvfølgelig ligesom alle andre knapper har mulighed for at programmere, som du har lyst til. Det skal så dog lige siges, at det er et meget tungt tastatur, hvis man har og skal flytte rundt på det, når man sidder og laver andre ting. Og det er også et meget højt tastatur, altså den er uden benene nedenunder, så er den 4 cm fra bordkanten her op til toppen. Med benene, der er den så, 4,5 cm. Og det er noget, man skal vende sig til, uden tvivl. Altså tastaturet er højere end min mus ude i siden herude, når man sidder og spiller, så Man skal vente sig til, at det er et meget stort tastatur i højde. Det skal så lige siges også, at knapperne i Cherry sort her, som jeg har valgt, de snakker meget, når man skriver. Især når du skriver hurtigt, så har du her kliklyde over det hele i hele rummet. Men jeg valgte sort cherry knapper, fordi det var det, jeg mente, der passede bedst til mig, efter diverse undersøgelser rundt på nettet, og for at finde ud af, med de nye mekaniske tastatur, hvad skal man have. Det er ikke ligesom i gamle dage, hvor man gik ned og købte tastatur, og så er det bare en mekanisk knap. Der var ikke noget med farver og størrelse og ting, så det var bare mekanisk tastatur, var mekanisk tastatur. I dag der har vi jo 4-5 muligheder af mekanisk tastatur. Lige fra rød, brun, sort, klar, og jeg kan faktisk ikke huske den sidste farve helt præcis, men jeg mener, der er en mere også der. Men sådan ser det ud. Det kører kanon godt. Der er ikke noget at sætte en finger på. Dog reklamerer de med, at fingeraftryk på tastaturet, at den har en hinde, som man så undgår det. Altså min enterknap, der kan man allerede se, at jeg har lavet det fingeraftryk med afmærkninger på. Og jeg kan også se lidt hernede i bunden her, hvor wristen er, hvor du har en håndled. Hvor den allerede har nogle markeringer efter det. Så det der med, at den ikke skulle være modtagelig for sådan noget. Den skal længe ud med den, men altså jeg kan se min space-knap, den har der også. Det burde jeg også kunne se på kameraet lige der og der. En lille kant derpå. Jeg prøver at gynge det lidt her. Men det er også det eneste, jeg sådan kan sætte en finger på, og så størrelsen i højden, som er tilvænding. Nå, men lad os kigge nærmere på softwaren til det her tastatur. Så her har vi programmet, vi downloader fra deres hjemmeside. Den følger ikke med tastaturet, når du køber det. Du skal ud og downloade den. Men inde i programmet, der har du så mulighed for det, der hedder Easy Shift. Det er dine, hvad hedder det, event-taster og shift-knapper, du kan bruge som caps lock til at skifte mellem dine makro-taster rimelig hurtigt. Og du har selvfølgelig din delay herovre, hvor lang tid den skal delay på knapperne. Men det er mest interessant det her under Key Assignment, hvor du har mulighed for at kan vælge hvilken som helst knap på dit tastatur og vælge kommandoen på med standardfunktion, og så igen nummer 2 funktion, hvor du har mulighed igen for at arrangere timer og makroer til alle mulige spil, som er forprogrammeret ind i programmet her. Hvilket er meget dejligt og hurtigt at lave makro, hvis man gerne vil det. Der er også en makromanager her i, hvor du kan bygge makroer fra bunden af ud fra knapper, du har i forvejen, men også hvis du har en kombination af rækker af knapper, så kan du optage kombinationen, sådan så du får den makro, du ønsker. Og der kan selvfølgelig også sættes på, hvor mange gange skal gentage sig selv hernede. Hvor mange gange den skal gentage makroen, også i
antal af gengangere. Men utrolig nemt software at finde rundt i. Jeg tror det var svære. Du har også mulighed for at låse din mark, f.eks. din tommelfingerknap og hej, så du kan skifte mellem de forskellige makrogrupper. Bare ved et enkelt tryk og skifte mellem de forskellige. Og det er en rigtig dejlig funktion. RoCat har også det her trofæ-manager, hvor du kan vinde trofæer efterhånden, som du nu spiller og trykker på tastaturet. Jeg ved ikke, hvordan det kører nu, som I kan se. Jeg har ikke unlocket nogen nu. Det er tastaturet rimelig nyt for mig stadigvæk. Og så har den selvfølgelig sin update manager, hvor du kan downloade nye driver osv. Der er faktisk ikke så meget at sige om softwaren her. Altså, det kører, det fungerer, du kan låse dine knapper, så du kan fjerne Windows Tabs Key osv. Du kan lave forskellige profiler, og du kan lave live recording, og du kan få tastatur til at snakke tilbage med lyd på, når du skifter mellem de forskellige funktioner. Så utrolig nemt software at gå til. Jeg vil klart anbefale tastatur til spillere, gamere, da det har mange gamers-relaterede funktioner. I bund og grund et rigtig, rigtig godt tastatur. Det kører det ud af, som det skal. Der er ikke nogen store problemer med det. Der er makroerne er hurtigere og nemmere at finde ud af. Softwaren er nem og overskuelig og hurtigere at sætte sine makroer og sine genvejstaster op, hvis man har lyst til at lave nogle ekstra knapper. Jeg har ikke haft nogen problemer med et andet end størrelsen, og den skal jeg lige vende mig til stadigvæk. Men ellers så har jeg ikke noget negativt om det her tastatur. Det er godt all-round tastatur, både til programmører og spillere, især spillere. Så hvis I kan lide den her video, hed subscribe, abonner. Og hvis I har nogle spørgsmål eller videre, er I velkommen til at kommentere alt det I vil. Det kunne være, at vi kan starte noget debat. Tak fordi I så med, og god weekend.